Danskuddannelse 1, modul 1, opgave 2. Du skal lave svar til foto. Har du 2 foto? Ja, jeg har 2 foto her. Nu trækker du et foto. Ja. Hvem er det? Han er min far. Hvad hedder han? Han hedder Peter. Hvor kommer han fra? Han kommer fra Danmark. Hvad sprog taler han? Han taler dansk. Ja. Hvor gammel er han? Han er 68 år. Ja. Arbejder han? Nej, Hvor bor han? han bor i Grenaa. Ja. Er han gift? Ja, han er gift. Hvad hedder hans kone? Hun hedder Irene. Har han børn? Ja, han har 2 børn. Ja. Er det drenge eller piger? Det er 1 pige og 1 dreng.